Hej og velkommen til min lille valgvideo. Jeg er Robert Nielsen. Jeg er socialdemokratisk BR-kandidat her til det kommende kommunalvalg. Jeg står her midt i urbanplanen, så lille og helt fantastisk oase, der hedder Bondegården. Og her vil jeg kort orientere om, hvad det er, I kommer til at se i løbet af de næste par minutter. Der er lidt omkring, hvad jeg står for rent idrætsmæssigt, boligpolitisk, ældrepolitisk ikke mindst. Og til den skarpe jagt her kan I se, at lige omme bagved, der ligger selvfølgelig Peder Lykke Centerets plejecenter. Så derfor så håber jeg meget, at I vil bruge et par minutter til at kigge på denne video, lære mig lidt bedre at kende, og forhåbentlig den 19. november også at stemme på mig. Tak skal I have. Der har de senere år i Københavns Kommune været en tendens til, at man sparer på aktivitetsniveauet for de ældre borgere. Det synes jeg er rigtig ærgerligt, fordi lige præcis de midler, man sætter af til aktiviteter, er det, som forebygger den ensomhed, som ældre meget hurtigt render ind i efterhånden, som deres ægtefælle eller samlever falder bort. Jeg mener, at det er det forkerte sted, når vi nu på så mange andre forums snakker om, at vi godt vil forebygge den ensomhed, der kan komme ind over de ældre. Så derfor så vil jeg gerne gå til valg på, at vi stopper nedskæringerne på aktivitetsniveauet for vores ældre medborgere. I Københavns Kommune bliver vi hver måned 1000 flere mennesker. Det kræver, at vi også bygger nogle flere boliger, for ellers så ville det hele jo bryde sammen på et tidspunkt. Jeg mener, at den almene sektor, med boligselskaberne og Københavns Kommune, her har en udfordring, der skal løses ved, at vi simpelthen bygger flere almene boliger til almindelige menneskers indkomst. Og det synes jeg absolut ikke, at vi kan komme hurtigt nok i gang med. Vi skal ikke have byggeklaster til med rigmandsghettoer, som der er en tendens til i øjeblikket. Og det skal vi jo i hvert fald gøre ved måske at forlange af vores entreprenører, der bygger, at en del af det, de bygger, også er almene boliger. Det går jeg til valg på. Vi står i Solvangcenteret i Urbanplanen. Bygningen, I kan se bagved mig, har boligselskabet vedtaget at rive ned. Jeg synes, at Københavns Kommune og boligselskabet skal finde sammen i en konstruktion, der gør, at vi kan få opført nogle flere boliger, men også, at vi i tilknytning til de her boliger opfører et bydelshus. De forskellige foreninger i området, der laver et kæmpe stykke arbejde, integrationsmæssigt, idrætsligt og på en vis måde, fortjener simpelthen et sted, hvor de får nogle ordentlige forhold at arbejde under, så de ikke skal ligge spredt ud over hele området. Vi står her på Amager Fælled, hvor der er arrangeret motionsløb imod havnetunnelen. Jeg vil gerne understrege, at jeg ikke principielt er imod havnetunnelen, men at er kritisk over for den linjeføring, der foreløbig er planlagt. Derfor kunne jeg godt tænke mig at være her og høre folks meninger omkring, hvad de synes om det her. Jeg ved selvfølgelig på forhånd, at Amager Fælled er noget helt specielt lige præcis for den her bydel. Og at der er jo fantastisk mange mennesker, der bruger Amager Fælled både naturmæssigt, motionsmæssigt på enhver måde. Derfor så vil jeg gerne gå ind i kampen for, at vi får debatteret den linjeføring, der i øjeblikket ligger fra det der rådgivende ingeniørfirma, som har lavet undersøgelsen. Det håber jeg, at I vil bakke mig op i, sådan så at vi kan bevare Amager Fælled, som den er, og at vi selvfølgelig, og der tænker jeg sådan mere på det trafikmæssige, kan sørge for, at de afkørsler, der er i den her planlægning, ikke kommer til at genere de eksisterende beboere. Og der tænker jeg igen selvfølgelig allermest på Artillerivej, som jo vil blive fantastisk overbelastet ved den frakørsel, der er planlagt på nuværende tidspunkt. Det håber jeg meget, at vi kan få lov til at debattere i de kommende år frem mod den beslutning, der skal tages på et eller andet tidspunkt. I Københavns Kommune har vi meget glædeligt offret rigtig mange penge på at genoprette
det let nedslidte idrætsanlæg, vi har haft. De penge er givet rigtig godt ud, men det har selvfølgelig også gjort, at mange klubber har en øget tilgang af medlemmer, som jo selvfølgelig igen udfordrer os på, at vi mangler omklædningsrum, faciliteter de forskellige steder. Jeg synes, at vi skal ofre lidt flere penge på, at vi udvider de faciliteter, der er rundt omkring, sådan så at vi kan tage imod. Det er jo især på børneområdet, og vi ved, at børneområdet er rigtig vigtigt. Det er her, vi også får meget glæde integrationsmæssigt. Så jeg synes, at vi skal hæve beløbene til idrætsfaciliteter i en retning, sådan så vi i hvert fald bare nogenlunde kan sammenligne os med de andre større byer i Danmark. Jeg kan nævne, at for eksempel Esbjerg, der bruger Københavns Kommune under det halve per borger på idrætsanlæg, end hvad de for eksempel gør i Esbjerg. Bare som eksempel, vi kunne godt gøre det lidt bedre. Det håber jeg meget, at den kommende borgerrepræsentation den vil gøre. Det er også derfor, jeg stiller op til den selvfølgelig, og vil kæmpe for, at vi på idrætsområdet får nogle bedre og flere faciliteter. Det, I ser her, det er et demokratispil, udviklet af AUF Hovedstaden, for at lære unge mennesker at spille demokratiets spil. Og det vil sige, at de lærer alt om, at når man vil have noget i den ene ende, så koster det noget i den anden ende, ud fra de midler, man nu har til rådighed. En meget, meget, meget vigtig lærer, og derfor har det jo så også været rigtig spændende for mig at få lov til at komme herover og at prøve det af hos de unge mennesker, som I kan se her bagved. Det er virkelig noget af det, som unge mennesker vil få rigtig meget glæde af, og jeg håber meget, at flere andre end lige dem her, de også får lyst til at prøve spillet af til på deres skoler, på deres uddannelsesinstitutioner, eller hvor de i dag bruger deres tid. Så det er lidt omkring, hvad jeg også går og laver, når jeg ikke er til idræt og havnetunnelprotester og den slags ting. Jeg vil gerne slutte denne video af med at sige tak, fordi I brugte jeres tid på at kigge på, hvad jeg står for til kommunalvalget den 19. november. Men jeg vil også gerne samtidig sige til jer, at det er vigtigt, at ikke kun at I bare går ned og stemmer mig, hvad jeg selvfølgelig håber på, men også at I i det hele taget udnytter den demokratiske mulighed, som I har hver fjerde år til at få indflydelse på jeres lokale område. Derfor gå ned og stem den 19. november. Det er vigtigt for os alle sammen, og meget gerne stem på Robert Nielsen. Tak skal I have.